silende regn. Svamperiget bliver skyllet væk, hvis ikke snart det stopper. Jamen, stormen uden for huset. Er ingenting imod den storm indeni? Mario, så skru dog ned for det hø. Kan du ikke se, at jeg prøver på at læse? Jamen, jeg vil høre musik. Den skive er det hotteste af det hotte. Så, nu er den endnu hottere. Jamen, det var min yndlingsplade. Det er tak for den gang, du brækkede min favorittang. Jeg hader, når du gør det der. Hey gutter, lige lidt ned, ikke? Det er alt det regnvejr, der gør jer skøre. Svamperat, hvad er der blevet af Super Mario-brødre-ånden? Brødre er en grav samling åndssvagt. Er det noget? Min bror er i hvert fald. Faktisk vil jeg ønske, at jeg slet ikke havde en bror. Ja, så. Hermed er du debroderet. Nå, men farvel, bror. Eks-bror. Luigi, der er temmelig vådt derude. Du må hellere tage din frødragt på. Bare glem det. Så hent ham dog en af jer. Ikke mig. Jeg bliver bare helt svampet af al den regn. Jeg må hellere gøre det. Han er dog min bror. Selvom det grødhoved giver mig flere nerver end en oversvømmet vaskekælder. Mario, husk din frødragt. Det ser ud til, at min brillante nye opfindelse, Bombebruseren, er en kolossal succes. Jeg oversvømmer hele det latterlige svamperiet. Og skyller de guldmønter, der ligger i den underjordiske rørverden ud, så jeg kan opsamle dem her i min undergrundsbank. Er det ikke fedt? Hey, Einstein, din bombebruser sprang væk. Så lad dog være med at sidde der og glo, Lalle. Fix den! Jeg er et geni, ikke bliktud. Så må vi hellere kidnappe en rørlapper-ekspert. Skaff mig en af Mario-brødrene. Nå, der er du, forhenværende bror. Jeg har let efter dig overalt. Ja, så. Og hvem har så bedt dig om det, bliknakke? Au! Hvor mange gange skal jeg fortælle dig, jeg hader det her? Jeg har Mario-brødrene i kubaskopet, kong far. Hvordan skal vi finde ud af, hvem vi skal nøbe? Slå plat og krone? Hvor er du dog tåbelig, Lalle? Vi gør det da bare videnskabeligt. Elle bælle mig fortælle. Du slap ikke Mario. Godt gået, Kuba Huba, far. Se mig nu være rigtig slibrig. Jeg fanger det fiskefjæs med endnu et af mine små mirakler. Bliktus Thomson! Hvad for noget? Og dig, som er for dum til at tage frødragt på, din nørd! Jeg har ikke brug for nogen frødragt. Hey, hvor kom den flæskesnør fra? Det er ikke fiskesæson. Og så et ordentligt hiv for at lande torsketyven. Jøsses! Mario er gået på krogen, og han bliver trukket ned i dybet. Åh nej, en rørverden. Jeg bliver trukket ned i afløbet. Det virkede ondeste af fædre. Bliktuden er landet. Lalle, du er så ond. Jeg er stolt af at være din far. Nu er jeg ved solgt til Stanglakris. I får ikke mig til at ordne jeres rør for jer. Skal vi væde stumt?
Vi kan få dig til at gøre alt, hvad vi beder om, takket være min seneste geniale opfindelse. Hjernelammeren! Godt nok, Koopa, men der skal lidt mere end denne fjollede hat til at få mig til at... Koopa-mester, jeg adlyder dit mindste vink. Jeg er så sej! Han er mør som skinkesalat! Hold op med alt det blærefis, Lalle. Giv ham så den endelige test. Mario! Her er en lille lækker, saftig og ualmindelig velduftende portion pasta! Jeg er hundesulten. Men Mario, du hader pasta. Jeg hader pasta. Fantastisk! Og få ham så til at ordne det rør, inden vi får vand i snudeskaftet. Jeg hader, når mine fudelutter bliver våde. Det ser ud som om, jeg bliver nødt til at redde den hjernedøde jordfræser. Ham og hans tåbelige råd om frødre! Lukke gælderne på de skidt fisk. Og så er det Mario, det gælder. Sådan, kære kong Koopa. Hullet i bombebruseren er fikset. Det er Luigi. Hvad laver det kludrede klummerhoved her? Hey, I to rådne reptiler! Sig mig engang, hvad har I gjort med min bror, hva'? Vi har gjort ham til vores slave, takket være min geniale hjernelammer. Og her er beviset. Mario, nak, knus, æd, udsvær det frøfjæs, du kalder din bror. Jeg vil have. Hey, Mario, stop! Kan du ikke kende mig? Det er din bror, Luigi. Nak, knus, æd, udsvær. Mamma mia! Jeg må få Mario til at huske, at han er min bror. Mario, tænk på alt det sjov, vi lavede som børn. Alle de afløb, vi rensede. Kan du ikke huske, at du tabte din yndlingsskruetrækker, og jeg gav dig min? Jeg nakker den frø. Oh boy, jeg må nok hellere finde på noget andet. Jeg hader, når du gør det der. Hey, hvordan går det? Er du okay, brormand? Frisk som en vandhane, takket være dig, bror. Det var godt, du lyttede til mit råd med den frødragt. Lalle, giv gamle Koopa et los i lykkepælen. Jeg lyder dit mindste vink, Mester Mario. Lalle, hvad er det, du laver? Det er jo din gamle kong far. Knus, nak, udtræk. Godt gået, brormand. I lige måde, brormand.
Ja, Mario og Luigi, er bomberuseren blevet sat ud af spillet, og alle guldmønterne er kommet på plads i rørverdenen, hvor de hører til. Sådan og rørbumler. Ja, og det bedste af det hele er, at vi har besluttet ikke at skændes mere. Nemlig, prinsesse. Og desuden var det jo også alt sammen min fejl. Spis lige brød til, brormand. Jeg mener i allerhøjeste grad, at det var min fejl. Nej, bror, det var altså min. Jeg insisterer på, at det var min fejl, brormand. Og jeg insisterer på, at det var min fejl, brormand. Brødre. Brødre. Man kan ikke leve med dem, man kan heller ikke leve uden dem.